Hej 4. semester. Velkommen til værkstedet Naturteknik, og velkommen til introduktionen til dyre- og plantehold. I skal arbejde i grupper, og I skal vælge enten at have et dyrehold eller plantehold, og alle i gruppen skal have et dyrehold eller et plantehold derhjemme. Således at alle får mulighed for at få konkrete erfaringer. På Blackboard finder I de relevante opgavebeskrivelser, samt litteratur omkring økologi. Først vil jeg introducere dyreholdet. Dyreholdene kan være mere sådan traditionelle dyrehold som akvariefisk eller kaniner, men det kan også være dyr, I finder i skoven eller i haven og holder i terrarie i en periode. Eller et dyrehold, hvor I følger udviklingen fra æg til kylling, fra larve til sommerfugl eller fra nymfe til voksen græshoppe. På undervisningsbloggen finder I beskrivelsen både af dyreholdet og planteholdet. Begge opgaver har sådan set 2 ben, både en pædagogisk del og en naturfaglig del. I den naturfaglige del skal I overveje, hvordan jeres terrarie eller akvarie eller hønsegård eller hvad det nu er, skal indrettes for at de dyr I holder trives optimalt, og så at de bliver spændende at iagttage. I skal også forholde jer til kredsløbet i jeres dyrehold. Udvælg en målgruppe, som er relevant i forhold til jeres dyrehold, og brug grundbogen til at underbygge jeres argumenter med, for hvorfor netop dette dyrehold er valgt i forhold til målgruppen. På undervisningsbloggen finder I eksempler på tidligere studerendes dyrehold og under labelet dyrehold. Hent endelig inspiration der. I planteholdet er det vigtigt, at I er nysgerrige på, hvad I kan få til at spire. Også andet end det, der traditionelt kommer ud af en frøpose. Vælg også at så flere forskellige ting, således at det ikke bliver for sårbart, hvis en enkelt ting skulle mislykkes. Planteholdsopgaven består også af både en naturfaglig og en pædagogisk del. I skal således også her vælge en målgruppe. Måske tager I på jagt efter frø i naturen. Her er det et æren, som er begyndt at spire, og her kan I se, hvordan det er vokset op. Her dyrkes blandt andet solsikke til fodring af vinterfugle. På undervisningsbloggen finder I 3 eksempler på spireforløb med 3 vidt forskellige pædagogiske tilgange. I skal aflevere jeres emne, altså hvilke dyr eller planter, samt en foreløbig litteraturliste. Deadline fremgår af Blackboard undervisningsplanen. God fornøjelse.